så er det ved at være tid til at sove. Så nu vil jeg guide en sovemeditation. Gør klar til at sove meditation. Så hvis du ligger ned, så start med at mærke dit underlag. Bare mærk. Og mærk, hvordan kroppen stille og roligt slapper af og giver slip. Og prøv at vende blikket om. Kig ind på tankerne. Hvad sker der egentlig deroppe i hovedet? Uden at evaluere, uden at dømme. Så lad tankerne på videre. Og mærk, hvordan kroppen bliver tungere og mere afslappet. Tag en dyb vejrtrækning ind. Fyld så meget af kroppen, som den lige er klar til. Og med åben mund slip. Og når du slipper vejret, så slip dagen, der er gået. Slip noget af det, du ikke har brug for længere. Og hvis du er klar og har lyst, så start med at overgive dig. Overgiv dig til nuet. Til natten, der kommer. Til din krop. Til der, hvor du ligger. Når du overgiver dig, så accepterer du. Accepter det, der er sket, de følelser, der er i kroppen, de tanker, der drøner rundt som et loop eller som et mylder. Accepter lyde omkring dig. I det hele taget er I accept. Og en del af overgivelsen, det er også en frihed. Du slås ikke med meninger, evalueringer, to-do-lister. Nej. Du slipper. Kan du mærke, at du slipper? Kan du mærke, at du har overgivet dig? Din skulder slapper lidt mere af. Kom, lad os sammen tage en dyb vejrtrækning mere. Ja, slip. Mærk, hvordan din krop bliver tungere og mere afslappet. Og lige så stille og roligt på dens egen måde, gør den så klar til at hvile og til at regenerere. Hvis du har lyst, så vil jeg invitere dig ind til at lægge en hånd på brystkassen og den anden hånd på maven. Kom ind og mærk dit nervesystem. Og hvis du ikke allerede har lukket øjnene, så luk øjnene. Og mærk dit nervesystem. Bare mærk det. Vær med det. Tag en dyb vejrtrækning ind.
Tag nu al din opmærksomhed ned til dine fødder. Og mærk, hvor afslappede de kan være, når vi hjælper dem til afslapning. Kan du mærke, at det summer lidt i fødderne? At de hviler? De bærer ikke længere kroppen, eller skal gå, eller bære ned i nogle sko eller støvler. Lige nu her slapper de af og hviler. Og så får de en opmærksomhed. Som de måske sjældent får. Vores krop elsker opmærksomhed. Lige så stille og roligt. Så udvid den her ro og afslapning fra fødderne. Op gennem underbenene. Langsomt op til knæet. Du kan måske mærke sådan en boblen, en lille sidren. Din energi, som bliver roligere og roligere. Helt ind i din krop. Og udvid din energi, din opmærksomhed. Knæene videre op gennem lårene. Og mærk, hvordan kroppen slapper mere og mere af. Og husk at komme fra hovedet ned i kroppen. Og selvom det er svært, at der dukker tanker op, så giv det en kram og sig, ja, det er okay. Sådan er det. Og kom tilbage til kroppen. Kom helt ind og mærk den summen, der er inde i kroppen. Mærk din puls. Mærk din fine krop. Og kom videre op fra lårene til underlivet. Og slap fuldstændig af i underlivet. Prøv at give slip over gener. Og tag en dyb vejrtrækning ind. Hold. Og slip. Ja, det er godt. Og husk at være blid ved dig selv. Husk at acceptere og mærke den overgivelse, der er til dit eget space, til din egen ro. Ja. Og fra maven så udvid din opmærksomhed, din energi. Fra maven op til brystkassen. Og et øjeblik, så mærk dit hjerte, der banker. Og din puls, prøv at mærke den i hele kroppen. Bare vær med din puls. Og mærk det her nærvær, som vi lige nu dyrker og lader fylde. Mærk, hvordan fortiden det er lagt på hylden. Fremtiden, det kommer, når den kommer, og ligger også på hylden. Så den her lomme mellem fortid og fremtid, nærværet,
Det er det, vi svømmer i. Det er det, vi hviler i. Det er lige nu, så læner vi os ind i det. Kan du mærke det? Kan du mærke, hvor stille og roligt og helt ukomplekst? Kan du mærke det? Kom tilbage til hjertet. Og tag din opmærksomhed og din energi. Og mærk ud i armene, helt ud i fingerspidserne. Mærk dine tunge arme. De hviler. De har brug for at hvile. Måske de stadigvæk ligger på brystkasse og mave. Måske du har lagt dem ned ved siden. Gør det, du lige føler for. Og mærk, hvordan de bliver tungere og tungere. Og mere afslappet. Ja, mærk også, hvordan dine skuldre slipper. Og hvis der er noget tunghed omkring skuldrene fra dagen, der er gået eller fra før, så forestil dig, at du slipper. Tag en dyb vejrtrækning ind. Gør dig selv let. Og giv dig selv ro. Og kom hen til halsen. Halsen, som er broen mellem hovedet og hjertet. Mærk den vigtige, fine bro. Mærk også, hvor den har brug for at hvile og slappe af. Og komme videre op til hovedet. Og mærk først dit ansigt, din pande, hvordan den slapper af og giver efter. Alle de små muskelgrupper slipper. Bindevævet, musklerne, det hele, huden slipper og giver efter. Og bare fortsæt ned til øjnene. Slipper og giver efter. Omkring øjnene, tændingerne. Under øjnene. Kinderne og næsen. Bare slipper. Små muskler, større muskelgrupper. Bindevæv, hud. Og lad tankerne fare videre. Lige nu mærker vi bare. Og hjælper vores krop ind til noget, der er roligt. Og kom ned til kæben. Hele den store kæbe. Og slip. Virkelig bare slip. Og mærk roen, der skyller ind over. Og nede under hagen slipper vi at slappe af. Og begge sider af hovedet om til baghovedet. Mærk nu, hvordan hele hovedet slapper af. Musklerne, huden omkring kraniet. Og vend afslapning indad. Og vores travle hjerne, den muskel, skal også slappe af nu. Den har også brug for at hvile. Den har brug for at regenerere. Så lad os hvile.
Slap af og gør klar til at sove. Og her overgiver vi os. Og kroppen sover, når den sover. Den hviler, når den hviler. Så mærk roen. Og allervigtigst, accepter. Og vær med det der. Godnat. Og sov godt.